Hej og velkommen til Skideshowet! I dag var der en mand, der blev nødt til at købe en spagemaskine. Det hele startede med, at han ville ned i supermarkedet og købe en ismaskine. Men han ville også købe en bagemaskine, fordi at han gerne ville lave den største bag i verden. Så lavede han den største bag i verden. Og det har vi sendt rapporter ud til. Han er lige her, tror jeg nok. Lige her. Ja, lige her. Ja, lige her. Ja, lige. Det her. What? Ja, hej og velkommen. I kan nok regne ud, hvorfor jeg står og danser her. Ja, det kan I jo. Ja, jeg har lige fået en stor løncheck og en stor historie. Jeg er derhenne lige nu. The world's biggest shit. Det er den største overskrift i Amerika, Norge, Rusland og en hel andre masse steder, jeg ikke kender. For eksempel Nordkorea, Pakistan, Langbortistan og videre. Vi ses. Jeg flyver derhen med helikopteren. Ja, vi har lige fryset billedet her fra i går. Manden, der greb en bold og skulle til at sætte sig ned. Men der fik han et chok. Han døde næsten af stank. Ja, vi opdagede den her verdenssensation. 10 billeder på forsiden. Det er ellers ikke dårligt. Og nu, ja, han fik en dusør på 1 cent. Det var sgu meget. Ja. Og jeg har meget tid til at være hyggesnak med jer, men jeg kan sgu ikke lige komponere. Okay, vi ses. Chefen kalder lige på mig. Tak for det, Anton, rapporterman. Og nu skal vi videre til en eller anden underlig historie, min kollega har. Videre til dig, Ida Lavida. Goddag og velkommen til Slakkekort. Som du har set, så har jeg sat de her 3 damer i gang med at danse. Og det er fordi, det taber man så meget af. Og det er en ny måde at få motion på. Jeg hører lige noget fra min chef i øresnegl. Det er ikke, og jeg vil godt fortælle, det ikke er en god idé at gå på slankekur. Kun danse. Jeg går faktisk selv til hiphop og ja. Og bagefter skal de have en sund frokost. Jeg går over til dig, Laurits. Tak for det, Ida. Ja, og nu skal vi så småt til at sige farvel for i dag. Men vi ses i morgen, når jeg har fået min løn. Hej hej. Tak til Kofirma A, som ikke gjorde noget som helst. Og 91 Magnus RH. Husk nu at subscribe! Ja.